Jeg hedder Sissel, og jeg er landssekretær i Østdanmark hos Kirkens Korshær. Og som en af mine opgaver som landssekretær, der sidder jeg med i udvalget, som er med til at planlægge årsmødet. Og i år, der vil vi gerne lave noget helt særligt, for jeg er frivillig, så vi har sammen med Annie og Svend Erik fra Horsens Videoklub, har vi lavet den her video som tak til jer og for den indsats, I gør hver evig eneste dag, som er med til at gøre, at vi kan hjælpe dem, som har allermest brug for det her i Danmark. Så vi kunne desværre ikke få alle frivillige med og alle steder, men der lyder et stort tak til alle jer, der sidder strikkekredsene, til alle jer, der står i butikkerne, til alle jer i varmestuerne, og alle de steder, som vi har her i Kirkens Korshær. Kæmpe stort tak for jeres hjælp, for jeres ild og jeres tid. Og så håber jeg bare, at I vil nyde filmen. Kirstine, vi har mødt jer, altså Kirkens Korshær, blandt andet på Krimimessen i Horsens, hvor I står med en stand midt imellem nogle af landets største bogforlag. Og samtidig så har vi også mødt jer ved at kunne finde jer på Lange Linje i Horsens til Grønt Fest. Og Grønt Fest, det var med masser af rockmusik og foredrag om grøn, bæredygtig økologi. Hvordan kan det være, at man kan finde jer der? Og hvorfor? Ja, men altså, vi vil jo gerne være synlige i Horsens, og Krimimessen, det er jo en stor kulturbegivenhed i Horsens. Det foregår i det gamle statsfængsel, som er et stort museum nu, der hedder Fængslet. Og der er den her Krimimesse en gang om året, hvor der kommer gæster, besøgende fra hele landet. Flere tusinde mennesker kommer der. Og vores frivillige medarbejdere nede i vores lille bogantikvariat, de samler simpelthen krimier sammen hele året og tager dem fra. Og så har vi en bod på Krimimessen, hvor vi står og sælger alle de her krimier til en slik. Og det er en stor succes og en sjov ting, fordi alle de her besøgende, de synes, det er så fint, at Kirkens Korshær er der og sætter stor pris på at kunne finde de krimier, de ikke lige kan finde andre steder, at dem har vi så, og så kan de få kufferten fuld af de bedste krimier. Så det er bare sjovt at være med, og de frivillige sætter stor pris på det, og synes, det er en god ting. Og alle de penge, vi tjener, de går jo selvfølgelig til det sociale arbejde på varmestuen. Det gør alle de penge, der kommer ind ved Kirkens Korshærs aktiviteter. Ja, og så var vi jo også på den her grønne fest, som er sådan en endags festival, der foregår her i Horsens. Og det er Ungerådet i Horsens, der har taget initiativ til det. Og der er sådan fokus på det grønne og bæredygtighed og undgå madspild. Og det er også sådan en musikfestival, hvor der er nogle unge, nye kunstnere, der optræder. Og der blev vi så inviteret med og stod med en bod. Og det var så fra vores syværksted, eller vores kreative værksted, hvor vi jo redesigner ting og sager ude fra genbrugsbutikkerne, henter materialer og syr nye spændende ting ud af det. Og det stod vi og solgte på den her grønne fest. Og det er jo igen vores frivillige, der er utrolig kreative, og de mødes en gang om ugen oven på vores varmestue og sidder og kreerer de skønneste ting. Så det er igen for at vise korshærsflaget og være synlige i bybilledet og vise, at vi eksisterer, og også at få fortalt om det sociale arbejde, vi udfører. Markering af, at hans musik og sange, de vil leve videre.
I 94, den 22. november i 94, der begyndte jeg derinde i varmestuen. Hvordan kan det være, at du begyndte derinde? Det er jo fordi, at jeg har en kollega. Hende mødte jeg inde i sognehuset i Kibbervig. Og så siger jeg, hvad laver du der her? Jeg hjælper til her i Kirkens Kors her. Og så siger jeg, det vil jeg da også. Ja. Har I mange brugere derinde? Kommer der mange ind i varmestuen? Ja, det gør det. Det gør det. Der kommer nok en... Altså, jeg laver gerne middagsmad til 30 personer. Okay, ikke? Ja, det ja. Og det ligger så der omkring mellem 20 og 30, ikke også? Ja. Men så kommer der jo også, det kommer også mange ind, som ikke lige skal spise. Der er jo også nogen, der kommer ind og får en kop kaffe og en ostemad. Eller... Ja, ja. Ja, ja. Okay. Ja. Så, okay. Så de skal også regnes med. Jo, jo. Ikke også? Ja, jo, jo, det er ja. Klart. Ja, ja. Ja, ja. Det er ja. Rigtig godt. Ja. Og så er det jo... Og så er det jo rigtig spændende at lave mad. Alligevel er det sådan en bestemt tid, der skal maden være færdig, fordi der kommer de. Det skal det. Det er, de spiser mellem 12 og 1. Okay, så du har det der tidspres stadigvæk faktisk, at det skal ja. Være færdigt kl. 12. Ja, ja, ja. Ja. Men det kan jeg også sagtens nå, fordi jeg har, der er jo nogle gode hjælper. Der er jo en, der streller kartoflerne, og sådan vi hjælpes ad. Ja. Det kan vi,
Det kan vi chance nå. Ja. Jo, men jeg skal også i gang, når jeg kommer. Altså det, ja. Ja, jeg skal ikke sidde og drikke for kaffe hele tiden, jo i hvert fald. Nå, skal du. Ja. Men ja, i hjælpesad. Nu var det lidt anderledes i dag, fordi det er i ferieperioden. Det er jo ferie, ja. Ja, så var der jo kun dig og så en til. Ja, ja. Og så var Kristine jo selvfølgelig. Ja, ja. Men så var det også forholdsvis nemt, fordi de skulle have kartoffelsalat, og så kylling, der bare skulle steges. Ja. Det er jo mere omfattende, hvis de nu skal passere på eller sådan noget lignende. Der skal man jo først til at røre farsen og alt det der. Så, så det var da forholdsvis nemt i dag. Men det har man jo også lov til, når det sådan er ferie, så må vi gøre det lidt nemt jo, ikke også? Ja. Men hvordan, altså, lægger I en madplan? Ja. For en måned. Ja. Sådan, så I ved, hvad I skal. Ja. Okay. Jeg går hen og ser, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal lave, når jeg kommer. Jeg går hen og ser på spisesedlen, hvad skal vi så have i dag? Og det ved du ikke, inden du tager hjemmefra? Nej, det ved jeg ikke, inden jeg går hjemmefra. Nej. Men altså, jeg kan jo så se for en måned, men det er slet ikke sikkert, hvis det nu står frikadeller eller noget, så er det ikke sikkert, at jeg skal lave det, fordi hvis de nu har fået et tilbud for nogle peber eller andet, så bliver der fyldt peber, og det er helt i orden. Så kan det godt blive lavet om, inden jeg kommer, fordi at vi skal have det der brugt, og det er helt i orden. Det er fint. Ja, det er fint. Det er fint. Og så, hvis det nu er sådan, det kan godt være nogle madportioner, hvor at jeg ikke lige er, at det ikke lige sidder på ryggraden, så har vi altid en kogebog, at jeg kan se på, hvad. Så nu silikonkarne, den laver jeg ikke så tit. Hvordan er den nu lige? Ja. Så har jeg kogebogen, jeg kan kigge i, jo, ikke også? Ja. Og så behøver jeg ikke at følge det slavisk. Altså, jeg har lov til at... Du kan krydre det, som du synes, måske. Ja, nemlig. Ja. Ja. Og så kan jeg jo få nogle af de andre til at smage på, hvad siger du her? Eller, ja. Skal vi have lidt mere salt i, eller skal der være mere krydderi? Altså ikke for meget krydderi, fordi du kan ikke tage noget af. Nej. Men de kan selv komme noget mere på. Noget ekstra. Ja. Det er jo dejligt at lave sådan noget godt mad. Jeg behøver ikke tænke på fedtprocenten, for det er ikke sikkert, de får mad hver dag. Så de skal have noget godt, når de kommer. Og det er en god opbagt sovs, det vil de også gerne have. Og hvis der er noget piskefløde, så gør det jo ikke ringere, jo vel? Nej. Det er lækkert at kunne lave sådan noget med. Jamen det er en fornøjelse, det er det helt sikkert. Det er det bestemt. Der kan jo godt komme noget piskefløde i sovsen, og det bliver den, det runder den jo lige af, jo ikke? Ja, det bliver det. Det er da dejligt. Det er godt. Ja.